Opfinderen, direktør Ellehammer, har opfundet den vinddrevne bil, og det kan jo nok have sin betydning under de nuværende benzinfattige tider. Laboratoriets oprindelige vindmotoranlæg er blevet forsynet med en betydeligt større vindrose af original konstruktion, den de ser her. I vindbilen er motoren forsvundet. Benzintanken er væk, og i stedet for motoren er der anbragt akkumulatorer i bilen. Bilen oplades ved hjælp af laboratoriets store vindmotor, der i løbet af en nat kan give vindbilen, der i virkeligheden er en elektrisk bil, elektrisk kraft nok til mange kilometers kørsel. Den ombyggede bil med elektromotor og installerede akkumulatorbatterier. Opladning foregår gennem stikkontaktledning fra vindmotoranlægget.